Den ringer. De har taget den. Hej. Jeg vil gerne bestille en salatpizza med kebab. Hvor der ikke skal alt for meget dressing på. Der skal en lille smule dressing på. Og så vil jeg gerne bestille en Hawaii pizza. Minus skinke. Og minus ananas. Plus pepperoni. Og plus oksekød. Og plus salat. Og plus dressing. Hvornår kan vi hente det? Okay, hvor meget kommer det til at koste? Okay, det er i orden, tak. Hej. Hvor meget kommer det til at koste? 120. Så skulle det blive en 10'er dyrere. Ja, du skulle have lidt lort op på.